Hej allesammen, jeg hedder Annabelle, og lige nu står jeg uden for Ungdomshuset her i Aarhus, og her lidt senere skal vi gå ind og se, hvad det bliver til. Vi står inde i Ungdomshuset lige nu, så jeg vil gerne vise jer lidt rundt. Lige nu er vi nede på nederetagen. Vi har allerede to lokaler, der er blevet bygget op her til vores højre side. Men det bedre er også, at vi har en etage ovenpå, så det skal vi op lige nu. Dem, der arbejder, de er allerede fuldt i gang med at lægge gulvet og sørge for, at alle lokaler bliver bygget op. Og vi har også gang hele vejen der ned til. Nu går vi ikke ned til dem, for ikke at forstyrre dem. Og så er der bare masser af lokaler, der kan blive brugt til alt muligt. Så vi har lige været ind i Ungdomshuset og fik en lille rundvisning. Og det var mega fedt. Og det skulle muligvis være færdigt i starten af 2020'erne. Ja, god start på året.